rigtig dejligt at gå på efterskole, fordi vi har et godt sammenhold, og ja, vi hygger os rigtig meget, især når der er så godt vejr her. Det er noget, vi elsker. Vente på det perfekte tidspunkt. Lyde jorden, mens den stadig drejer rundt. Så før du sætter op, er den væk på et sekund. Yeah. Lægger alle mine bekymringer væk. Svig på min læber, mens jeg kigger på min knæk. Hviler i mig selv. Det bedste ved at gå på skolen her, det er, at vi har så mega gode faciliteter. Blandt andet springsalen og fodboldbanen og håndbold og badminton. Det er rigtig fedt at gå på skole her. Ved efterskole er, at sammenholdet er så godt, at man kan stå op om morgenen og ligne lort, og der er ikke nogen, der siger noget til det. Dyrk noget motion, lad sin bog slappe af. Nummer 4, du må ikke lukke dig selv ind. Hvis du er ked af det, homie, så ring til en ven. Nummer 5, husk at hjælpe folkene omkring dig, hvis du kan gøre problemerne mindre. Nummer 6, du skal grine mindst en gang i døgnet. Nummer 7, husk at kigge folk dybt i øjnene. Nummer 8, hvis du vil det kæmpe hårdt for at få det. Nummer 9, sig det